Hej alle sammen, mit navn Ditte, og jeg er her i aften for at tale om ligestilling. Og med ligestilling, så mener jeg lige muligheder for begge køn, og lige muligheder for at få adgang til de danske bestyrelser og de danske ledelsesposter. Og mit budskab her i aften, det er egentlig ret simpelt. Jeg mener, at vi simpelthen er nødt til at træffe en beslutning om, at ligestilling, det er simpelthen noget, vi gerne vil. Jeg tror, når vi først har truffet den beslutning, så bliver det meget lettere at finde ud af, hvordan vi så kommer derhen. Ja, sådan ser billedet ud i dag. Der er i Danmark 4.230 administrerende direktører. Og det er så de 230 af dem, der er kvinder. Og som jeg ser det, det er helt sikkert noget, vi kan gøre noget ved. Så researchede jeg lidt, og så faldt jeg over det her fantastiske udtryk, som hedder kvinders andel af mænds løn. Og det viser sig, at jamen, kvinderne de får kun 79% af, hvad mænd gør samlet set i Danmark. Men ser man faktisk på ledelserne i Danmark, så får de kun 75% til at tænke på. Her er der faktisk noget af tilbud. Du kan faktisk ansætte 4 kvindelige ledere for lønnen, svarende til, hvad du kan få 3 mandlige ledere for. Men spørgsmålet er så, hvad er det så, der skal til? Ej, undskyld, lad os starte et andet sted. Når vi kigger på andelen af kvinder i bestyrelsen, så er det jo ikke fordi, at når vi ser i forhold til de andre OECD-lande, vi ligger rigtig skidt. Men vi har stadig en andel på under 10%. Spørgsmålet er, om vi tror på, at der er så stor en forskel på mænd og kvinders kompetencer, at det kan berettige så lille en andel af kvinder i bestyrelser og i ledelsesposter. Så nu vil jeg komme til spørgsmålet, altså, hvad er det så, der skal til? Altså, man har jo først forsøgt at gå frivillighedens vej. Der er en række virksomheder, der har skrevet under på det her charter for flere kvindelige ledere. Og i løbet af de 3 år, hvor de har arbejdet på det her, der er det lykkedes dem at hæve andelen fra 20,2 hele vejen op til 21,7. Så hvis I spørger mig, ikke særlig imponerende. Men hvad så? Så er der så hele spørgsmålet om kvoter, som er enormt omdebatteret for tiden. Og man kan sige, i kølvandet af, at man har forsøgt det i Norge, så er der jo allerede kommet masser af undersøgelser ud, og der er en masse, der siger, jamen, flere kvinder i bestyrelsen, jamen, det er med til at trække aktiekursen ned, markedsværdierne falder på de her virksomhederne, det skader lige fra bundlinjen. Der er også analyser, der viser, at det rent faktisk er med til at forbedre markedsværdien i de her virksomheder på op til 40%. Jeg tænker, at vi skal starte et andet sted. Lad os simpelthen sige, lad os sætte det som et mål. Vi vil gerne den her ligestilling. Lad os prøve at starte med det, fordi jeg tror, at når vi starter der, så skal vi nok finde midlerne. Og jeg går nok lidt for langt, når jeg siger, at mænd, der sidder i bestyrelserne, de foretrækker at ansætte flere mænd. Jeg går nok lidt for langt, at de siger, at det er lidt besværligt med det der kvinder. Vi er nu bare vant til at kunne snakke på vores måde. Men lad os erkende, at sådan her billede altså set ud rigtig, rigtig længe. Så det, man måske i hvert fald kan sige, det er, ja, det kræver måske lidt omstilling at forændre det her billede. Det kræver en ændring af den dynamik, man er vant til i bestyrelseslokalet. Fordi hvis vi gerne vil have ændret det her billede, jamen så kan det rent faktisk godt være, at vi er nødt til at acceptere, at jamen, på kort sigt, så kan det måske godt koste os lidt. Det kan måske skade lidt på bundlinjen på kort sigt. Men igen, vil vi gerne det her ligestilling? Ja tak. Så er vi måske også bare nødt til at acceptere, jamen, at vi skal have ændret den her dynamik, og det kræver så noget særligt. Egentlig vil jeg bare komme her og sige med en lille opfordring. Er det ikke noget, som vi ønsker for alle de kvinder, vi nu kender? Er det ikke noget, mændene ønsker for deres koner, børn, kusiner, hvad end? Så til alle mændene, der vil jeg bare sige, sørg nu for at invitere kvinderne ind i jeres netværk. Sørg nu for at invitere mænd i jeres ledelser. Og sørg nu for at invitere mænd i bestyrelserne og i herreværelserne. Og til kvinderne vil jeg meget gerne sige, først og fremmest, drøm nu den dårlige samvittighed. Find en god partner, der måske kan hjælpe lidt til derhjemme. Og gå nu efter. Ikke andet på min mand. Og gå nu efter de store og udfordrende opgaver. Og ikke mindst, sørg nu for at bakke hinanden op. Alle jer kvinder. Så
Så med det vil jeg bare sige tak for jeres opmærksomhed, og tak til dig for et fedt arrangement.